Hej, det er Thomas Grønnemark. Yes, så vandt Liverpool mesterskabet. Hvis du undrer dig over, hvorfor bliver han dog så glad for, at Liverpool FC har vundet mesterskabet, så er det simpelthen fordi, at jeg har været indkasttræner for Liverpool FC i 5 år under Jürgen Klopp, og var med til at vinde Champions League og Premier League sammen med holdet. Men grunden til, at jeg også lavede den her video, det er simpelthen fordi, at den 8. maj, der kommer jeg til Østerbjerggrav ved Randers og holder foredrag om min spritnye bog, Langtidsmodig. Undertitlen på både bogen og foredraget er om at skabe modet til at ture følge sin drømme. Så i det her foredrag, der får du en masse råd til, hvordan du kan bevare motivationen til at kæmpe videre mod noget af det, du drømmer om i livet, om det er så i fritiden, eller på arbejde, eller med familien. I foredraget, der kommer du også til at høre en masse historier, blandt om, hvordan jeg blev professionel bobslædekører, selvom jeg var bange for rutsjebaner, om hvordan jeg satte en verdensrekord i indkast med et kraftspring, selvom jeg ikke kunne slå en koldbøtte, og hvordan jeg blev indkasttræner for fodboldklubber som Liverpool FC, Ajax, Dortmund og mange flere, også selvom der var en masse, der grinede af mig i starten. Det her foredrag, der kan du købe billet til kun 125 kroner, det er endda inklusiv spisning. Og du tænker måske, jamen det er da helt vanvittigt. Og det er det da også fuldstændig. Jeg laver det her foredrag i samarbejde med Brian, der er købmand i Østerbjerggrav. Og vi har simpelthen besluttet os for, at vi vil lave en fed aften. Det handler ikke om at tjene penge for os. Det handler om, at man laver en fed event i Østerbjerggrav, hvor der kommer en masse mennesker. Det her foredrag, det er altså ikke kun for fodboldfans eller for sportselskere. Det er for alle. Lige meget, hvad du interesserer dig for, lige meget, hvor gammel du er, lige meget, hvilket køn du er, så skal du til at komme til Østerbjerggrav. Jeg holdt lige et foredrag i går i Gæsten ved Vejen, og der tror jeg, deltagerne var sådan et sted mellem 10 og 70 år. Og det var absolut ikke alle, der var sportsinteresserede. Så jeg garanterer et underholdende foredrag, et spændende foredrag og en masse, du kan tage med derhjem. Så sørg for at invitere dine kammerater, dine venner, din familie, arbejdskolleger, hvem det nu kan være, og køb en billet til foredraget. Den måde, du kan købe en billet, det er at betale de 125 kroner. Det kan gøre på 2 måder. Enten kan du sende den til MobilePay 18748, og du kan også læse på plakaten hernede i kommentaren. Ellers så kan du også købe billetten hos Brian ved købmanden i Østerbjerggrav. Så jeg håber at se dig til foredrag i Østerbjerggrav ved Randers, og tag alle dem med, du kender. Jeg glæder mig helt vildt, og det bliver en rigtig god dag. Ha' det godt. Hej!